Vi tænder lige computeren igen og siger, om den virker nu. Ja, virker du? Det lyser. Virker det nu? Og vi kan se Jill derinde og alt muligt, for så vi kan se sådan en skærm. Det er din negle. Nå. Amalie by night. Nu skal... Okay, hvis min man kan se os. Hvis computeren er rigtig sød, ikke? Så gør den sådan, at alt det er der nu. Og intet er slettet. Og vi har MSN. Jo. Det er en hemmelighed, det gør den ikke. Kan du høre mig? Det gør den ikke. Simone må bare ikke vide det. Den gør det ikke. Sandhedstimen er kommet. Og jeg har fået en navlepiercing, mor. Men det må din far ikke vide. Nej, ikke endnu. Computer. Kamera ikke sige noget til nogen. Hemmelighed. Nu må du sørge for, at din far ikke ser den. Video. Så går den lige sådan på fingrene. Og igen gør noget specielt lidt noget. Hvorfor er den så langsom? Kender min instruktion. Den der sådan computer. Ja, computeren har humørsvingninger. Ja, det var ikke. Så What do you think about that? det er ikke så godt, det har den nogle gange. Det er den lidt langsom. Det må gøre ondt. Så er den lidt blank. Så sætter vi den. Nej, Se, nu kommer den på farven. Men nu har den været i gang i 1, 2, 3. Nu kommer Benjamin 2, snart. Plus 4, plus 6, 7. Velkommen. Tak. Nu siger du vinder. Skulle jeg sige. Jeg Det står siger, at vi bare lidt bløv. Nej, vi skal lige se, om billetterne er vundet. Fuck, om det der, det vinder. Sådan. Nej, okay, pause. Godt. Hey, farvel. Hvordan går se! Ja! Gør den det? Godt. Det var en god slutning. Lykkelig. Happy ending. Amalie by night, køb billetter nu. Ellers så dør baby. Ej, vi skulle have sige det sammen. Okay, vi gør det. 1, 2, 3. Amalie by night, køb billetter nu. Ellers så dør baby. Det gør man.